I ligaen er det dog ikke ligefrem været, fordi hun har bumpet dem ind. Flø! Og Flø får lige netop sned den i mål! Via Brunholdt hen, og så ender den alligevel med at gå i nettet. Og Cecilie Flø, som scorer efter behag, får man næsten lyst til at sige. Klassebold, der bliver slået ned bag FC Nordsjælland bagkæden, og Jessica Davis, hun kan slet ikke følge med. Cecilie Flø, der behandler bolden rigtig godt, så efterfølgende gør, hvad hun... Marfo hætter fint til! Princess Marfo har været Nordsjællands helt store stjerne i den her kamp indtil videre, og det der, det er et genialt mål. Hun svæver højt. Bolden, den gør lige så, og så overlister den Vinkum i målet. Godt indlæg tidligere. Prøv lige at se, hvor langt udefra hun hætter til den. Det der, det er simpelthen hovedspil af et vildt, vildt niveau. Godt drejet ind, og jamen, hvor tit scorer man fra sådan en situation? Det er godt nok ikke tit. Det kræver så meget kvalitet. Og alligevel så formår den unge Princess Marfo at hætte den ind fra en spidsvinkel, og så kommer de op på siden af HB Køge. Bestemt ikke ufortjent. Hun har virkelig været god, Princess Marfo. Det er jo lige før,